sidder her ved havet Pacific Ocean i LA. Min cykel den er her. Jeg er her. Og Pacific Ocean er der. Det er en ret bevægende fornemmelse at stå her og vide, hvordan krydser det nordamerikanske kontinent på cykel. Jeg kan ikke helt beskrive det, men det er en følelse af frihed på en eller anden måde, og jeg er bare super glad for at være her, altså. Og lidt stolt af jer også. Fortsætter ned til Mexico City. Jeg kan simpelthen ikke lade det her være. Så der er stadig nogle flere tusind kilometer tilbage. Det vil jeg også nyde. Og det er i hvert fald rart, at den første del af turen er færdig og vise sig selv og omverdenen, at det godt lader sig gøre. Så ja. Jeg er ude!